Thomas, fortæl os, hvad er El Cambio? El Cambio er startet i 2018. Jeg tog til Uganda af alle steder og startede et fodboldakademi op. Det er ikke kun fodbold, det er også uddannelse, og det er personlig uddannelse. Det er flere ting end bare fodbold. Men fodbolden er vores motor, og det er det, vi tror på, at vi kan komme langt med. El Cambio er i Uganda, 7.000 km væk. Det er en befolkning med 44 millioner mennesker, og det er verdens næst yngste befolkning. Så halvdelen af befolkningen er under 14 år. Det så jeg med det samme, og så tænkte jeg, der må være guld her. Og det fandt jeg. Og derfor så har jeg startede jeg for 8 år siden, og lige siden da har det gået en vej, og det er fremad. Hvem er det, der går hos jer? Det er drenge og piger i alderen 9-17 lige nu. Vi har en enkelt på 8, men udgangspunktet er, at de kommer ind som 9-10-årige, og så får de så en uddannelse og en dannelse, hvor de er hos os i alle de her år, op til de er 18. Når de er 18, så kan de for eksempel tegne en kontrakt i Europa. Først når man er 18, så kan man gå til Europa. Mm. Så det er drenge og piger i de her aldre, som alle sammen er de dygtigste i Uganda. Så I tilbyder dem både en uddannelse og en fodbolduddannelse? Det er meget vigtigt, og sådan skal det jo også være, og sådan har vi det jo også i Danmark, at vi passer skolen. Det gør man jo også her i AGF og i Aarhus, men ved siden af det, så arbejder man hårdt for at nå sine drømme. Og hvis ikke det lykkes på fodboldbanen, så er der noget at falde tilbage på. Og så har vi hele tiden et dannelsesaspekt. Vi har det her character program, som er bygget ind, fordi at det er vigtigt for vores drenge og piger, at de bliver fremtidige rollemodeller og kan give tilbage og hjælpe dem, der ikke har fået chancen på El Cambio. Så I så valgt at indgå et samarbejde med os her i AGF. Hvorfor har I det? Jamen altså, nu siger jeg, det er 8 år siden, at vi startede, at jeg startede derude, og hele tiden har det været med sigte på, at vi skulle lave sådan et strategisk samarbejde med eventuelt en dansk klub i Europa. Og det gør vi af flere årsager. Det gør vi, fordi vi vil løfte. Altså standarden skal løftes ud af os. Vi har et godt fundament, vi har talent, men rammerne, viden, det skal puttes ind i langt højere grad, end vi har været vant til. Så jeg tror på det arbejde og det samarbejde, vi laver med AGF over de næste mange år, det gør, at vi kommer op i en elite og i et segment, som sjældent er set i Afrika. Så det er klart, AGF kan give os noget, og vi håber også, at vi kan give den anden vej. Ja, hvad er det, vi kan give jer mere konkret? Jamen, det er viden. Det er al den viden, I har opbygget, alle de ressourcer, alle de medarbejdere, I har her. Der er så mange kompetencer, der er så meget viden, som vi har brugt hos os. Så er det klart, så skal vi også kigge ind i vores akademikompleks. Vi skal have forbedret alle vores faciliteter. Så det er klart, en del af den her aftale, den går også i retning af, at vi skal have bedre faciliteter. Jeg tror på, at vi har en fed filosofi. Vi har et unikt talentmiljø derude, men vi skal have nogle bedre faciliteter. Så det er faciliteter og så know-how, det er nok de to største parametre for, hvorfor at jeg tror, at AGF kan hjælpe os. Er der nogle særlige årsager til, at det lige blev AGF? Er der nogle connection mellem El Cambio og nogle af de folk, du har med ind over AGF? Hvorfor er det lige, det blev AGF? Ja, en af vores bestyrelsesmedlemmer hedder Mads Frost, og for 10-20 år siden var han en del af AGF's førsteholdstrup og fik nogle kampe her. Og han pegede mig i retning af AGF for et halvt år siden. Det kunne have været mange andre klubber. Jeg har ikke en speciel relation til AGF, men på grund af Mads, og da jeg så kom til AGF og havde de indledende møder med Jakob, kunne jeg se, at det her det kunne blive rigtig, rigtig spændende. Vi har også talt med en del andre klubber, men AGF, vil jeg sige, havde et yderligere niveau, som jeg var meget nysgerrig på, og det er blevet bekræftet af siden. Nu har du så været her i et stykke tid også. Du har haft tre drenge også på besøg, der har spillet med og trænet med. I var også på besøg til pokalfinalen. Hvad er så dit indtryk nu, når du har været her i forhold til det samarbejde, der skal i gang? Jamen, det bekræfter mig. Det er et professionelt miljø. Det er folk indenfra i klubben, der vil se fremdrift. Jeg elsker det. Jeg elsker den passion, der er. Også uden for banen. Jeg var en del af cupfinalen derinde og kunne se, og også på stadion den anden dag mod FCK, jeg kan se den passion, der lever i maven og øjnene på de her folk i Aarhus. Det vil vi gerne tage ind i, og vi vil være elske, hvis det er sådan, at vi kan bidrage til den glæde i Aarhus i fremtiden. Succeskriteriet er det så, at der endda er en eller to spillere fra El Cambio nede på Sears Park, som I også har besøgt, eller måske på kvindeligahold? Ja, det kan både være på kvindesiden og herresiden, men en og to, det er lavt sat. Vi har store ambitioner, så vi vil ind og præge det her. Vi vil give oplevelser til Aarhus.